I seng og bade, der finder du alt, hvad der har med seng at gøre. Altså sengetøj og dyner og puder, og der er garn, og der er håndklæder, og der er alt tilbehør til bad, kan man sige, i forbindelse med toiletspande og alle de andre ting, som hører under den kategori, der hedder bad. I køkkenafdelingen, der har vi et utroligt bredt sortiment, lige fra det praktiske piskeris til det standard porcelæn, man bruger i køkkenet hver eneste dag. Og vi har også det kreative og det inspirerende keramik, som man kan pynte et lækkert bord op med. I indretningen i Bilka, der har vi et stort sortiment inden for gardiner og vores belysningsafdeling og møbler. Både lidt mindre møbler, som man kan bruge til at indrette sit hjem med, men også lidt større møbler. I dekorationsafdelingen i Bilka, der har vi et rigtig bredt udvalg i lys og servietter og dekorationsting til hjemmet. Så man kan finde masser af inspiration og spændende varer i vores dekorationsafdeling. I Bilka kan du finde inspiration til rigtig mange ting i din bolig, til priser, hvor alle kan være med.